Kom du til at slå nogen, eller hvad siger du? Ja, jeg kom til at give en af de der afpasser en lussing. Yes.
Men jeg kan ikke rigtig komme tilbage, fordi min tryllestav virker ikke. Nu var det kapellet, så det ser lidt fint ud. Velkommen til vores super seje film. Og Emo Boy levede lykkeligt til sin dage selv, fordi han brugte Colgate. Sponseret af Colgate. Emo Boy. Og nu nået til dagens sponsor. Det er Digestive kiks, britisk kiks. De smager mega godt, Oller. Se lige min pels. Sponsoreret Disney. Så Adam og jeg lavede en aftale om at stikke af. Og nu er vi her. Wow! Hey mamma, jeg har noget magnum og noget digestive med til dig. Okay, hvad så med din lidt lange mund? Har du fået vasket den med sæbe eller hvad? Hej, velkommen til vores første afsnit af Det Vær og Det Primitive Liv. Det her, det var virkelig ikke det, jeg meldte mig til. Jeg kan ikke det her. Det var for simpelthen for meget. Jeg kunne ikke være her. Der har bare været pool derinde.